Fordi det er en sikkerhedsafstand for at være sikker på, at der ikke er nogen, der kommer til skade her. Og lastbilen her, den bliver rejst lige om lidt, så kommer der til at være stille og roligt, og lige pludselig kan vi godt risikere, at vi siger bang. Og hvis man ikke gør det stille og roligt, kan man også risikere, at den tipper til den modsatte side, hvis man er på aggressiv i Jeg sendte det til måske godt main character mode. Ja. Han kører også main character. Når man har nogle af de her specielle lastbiler, som man skal være ekstra følsom med, så lægger vi nogle puder ind under dækkene, som er med til at tage slaget i aflastningen, når den kommer op. Og det er for at sikre, at der ikke sker nogle uhensigtsmæssige vibrationer i lastbilen. Så begynder vi på at trække ind, stille og roligt. Og I må meget gerne filme det her, hvis I har lyst til det. Nå, så. Og det er jo sådan, at han styrer de her to stålwire hver for sig, så I kan se, hvordan han trækker i den lidt ad gangen. Det er næsten ligesom en Knight Rider-bil i en James Bond-film, sådan som den ligger lige nu. Som Per siger, det er en god måde at lære at køre på 2 hjul. Så hvis man nu sætter sig ind i den og trykker på speederen, så triller der ud af. Men det vil jeg ikke anbefale, at man gør i den her bil. Lige nu, der står en lastbil på det, der hedder vippepunktet. Det vil sige, at det er der, hvor dens vægt ligger lige præcis på dækkene. I kan se, at vejeren heroppe, den er meget løs og bevæger sig lidt. Det vil sige, at jeg kan nærmest skubbe til lastbilen, så kan den sige, at vejeren ligger ned på. Og nu kommer den ned på plads lige lidt. Sådan der. Skal I give et hånd alle sammen? Hvis den er trukket for hårdt, så må man risikere, at lastbilen også er til modsat side. Og det er også derfor, at nogle gange det